Nej, save the hot. Altså, man kan simpelthen belly stridt ud over kjolen her. Er det rigtigt? Ja, Ja, han er rigtig stor. det er så næsten der. Du skulle prøve at tage et, Thijs, du skulle prøve at tage et screen her, og så sende den til Morten. Ej, det er sgu ikke det. Ej, det vil være synd for Morten, han har det lige så godt. Hvad har Morten gjort dig? Nej, jeg vil bare godt spare Morten for en hel masse Thijs, jeg gider at sige det, men... Nå, han er med dig til Dennis. Nå. Helvede da. Nå, så er der relax fight. Jeg er lige tryk på nogle par på det tidspunkt. Master Strike. Molly, jeg er en disc freeze med lifetime. Det er faktisk sådan, den fungerer. Det er ikke engang løgn. Ej, hvor boring. Det var en god fight, dreng. Sådan. Godt klaret. Godt healet, Thijs. Simpelthen, mand. You idiot. Ja. Og den tager Thijs, den der. Den er over, den er taget. Hey! Sådan is very wrong. Der er mos til lortet, mand. Det er simpelthen så flat der. Mus. Musesøvs. Søvs. Drenge, lømpen er den vej. Ja. Drenge, følg med den vej. De falder kogle, de der titaner der. De skal bare knuse. De er sejt, ja. Uanset hvad retning det går. Det står om hades der. Drenge, ulympen er den vej. Jeg er sgu ked af det, men I går den forkerte vej, drenge. Ja. What the fuck? Jeg ved, om vi kan hoppe ned den der uden at... Nej. Kom så, fat boy. Kom nu. Så løb hurtigere, du. Ja, det er godt. Hvis bare vi kan skippe de der... Nej! Ej, hvor er det? Det er ikke engang mig. Fordi jeg ser bare ikke Fatboy overhovedet. Men jeg andre, I vil bare se den non-stop. Shut up, man. Det er fordi, din karakter er hele sceneriet, træk det derfor. Gå bare i et med baggrunden og retter rundt. Sådan seriøst. Hey Henning, har du set vinken derovre rykker sig? Væggen, ja. Det er som om hele skoven bevæger sig. Åh, satan, mand. Man kan ikke se hele Thijs, så bare Thijs. Og så er der bare et luft i de der ører, han har. Yes! Stikker bare opad. Og de er også grimme. Og de er grimme. Det er sådan en bræd om det. Vi kan skippe den her. My fellow citizens, the coming days will be difficult. You will hear lies about civil unrest, about attacks on our soil. But our world is protected. Not just by our arsenal, but the Cadmean Guard patrols the streets to keep you safe.
Okay, du må sige lige overkendt det der. Fede, eller hvad? Vær nu lidt frisk, tykke. Ej, det var også en mob. Ja, det er for dig, vi prøver at undgå Morten. De træner rundt i stedet, for jeg er bare kæmpe stor. Så bare ikke rigtig muligt for, at der bliver lagt andet mærke til andet end mig. Altså. Mr. OB. Er det en film hedder? Det er min karakter, han er bare obese. Nej. Men det burde han. Stop den nede. Jeg var med mig også på tide, mand. Oj. De er lidt belæst sådan der. Ja, det er de altså. Okay, vi har så sprunget meget af det over allerede. Yes. Kan jeg få noget mobile drink service? Jeg giver en omgang, drenge. Det er orden. Jeg glæder mig til at tæske nogen. Jeg står bare og tæsker en af dem ihjel. Hvor er det åndssvagt.